Du har også interviewet rigtig mange mennesker, og hvad synes du selv er dit bedste interview? Jamen, det er svært at vurdere selv, men jeg måler det mere i, hvornår har jeg haft følelser involveret, eller hvornår er jeg selv blevet overrasket. Jeg tror, et af de interviews, jeg har lavet, hvor jeg blev allermest overrasket, det var med Mike Tyson. Han kom til Danmark, fordi han skulle jo bokse mod Brian Nielsen, den her VM-kamp, og det var mens jeg var på TV3 på Onsite, og vi kunne ikke få noget interview med Mike Tyson. Han gad ikke at tale med den danske presse. Så jeg lavede en aftale om, at jeg fulgte simpelthen bare i fodsporet på ham i nogle dage, og prøvede ligesom at mænge mig ind på hans manager. Han hed Shelly Fink, og han lignede også en rigtig amerikansk boksemand, ikke? Han var en lille mand med små briller og krøllet hår, og ham fik jeg mig så fedtet ind hos, og han sagde, du kan godt få 5 minutter med Mike Tyson. Og vi mødte ham ude på Radisson Hotel i København, eller ude på Amager. Og vi tager så op med elevatoren, og vi skal så lave interviewet ude foran hans suite. Og vi begyndte på det her interview, og han kommer ud, han var meget stor. Og det var et meget fast håndtryk. Og meget kan man sige, men pæn det er han altså ikke. Det vil være synd at sige. Det må man sige. Ja. Han er ikke særlig pæn. Men vi begyndte så det her interview, og man kunne ikke høre en skid, fordi elevatoren, den kørte bare op og ned hele tiden. Og min kameramand og min lydmand, de var dybt frustrerede. Og vi sad og snakkede, så siger han så til mig på et tidspunkt, hey girl, what's the problem? Jeg siger, men problemet er lyden. Well, why don't we just go inside to my suite? Så vi røg ind i hans suite, og det der interview, der skulle have varet 5 minutter, det endte med at vare 3 kvarter. Og han viste sig som en helt anden person, end den jeg troede. Han læste historiske bøger om alle de russiske zarer og hærfører, og var meget interesseret i historiske biografier, og han fortalte om sit liv som far. Og vel skal man tage alting med et gram salt, men han overraskede mig meget ved at være noget andet, end hvad jeg havde forestillet mig. Så Mike Tyson måske det interview, som det har været bedst oplevelse for dig. Og hvis vi skal tage det i den følelsesmæssige genre, jamen så var det nok, da vi lavede Sporløs, hvor vi havde fået en historie om en dansk pige. Hun var halvt dansk, halvt syrisk. Hun hed Dana og var opkaldt efter Danmark. Og hun boede på et katolsk kloster i Damaskus. Hendes far var død, og hun havde ikke noget pas. Hun eksisterede på papiret ikke, fordi faren skal skrive under på fødselspapirerne, men det havde han aldrig fået gjort. Så hun levede simpelthen i et vakuum og var ikke eksisterende. Og vi fandt så hendes halvbror, som vi tog med ned til Damaskus, møder hende dernede, og i dag er hun gift og bor i Danmark. Og det var en fantastisk oplevelse. Vi sad i en kirke og interviewede hende, og jamen, altså følelsen af at se hende møde den her halvbror og vide, at nu var der et liv for hende. Nu fik hun et pas. Hun fik et stykke papir på, hun eksisterede. Hun fik en vej ud og en mulighed for at uddanne sig. Det er nok det følelsesmæssigt stærkeste, jeg har været med til. Nu når du Sporløst, og det er også et meget stærkt tv-program. Ja. Hvordan var det at lave det? Af alle de tv-programmer, jeg har lavet, Sporløs var det tv-program, jeg var allermest i tvivl om jeg skulle sige ja til at lave, fordi jeg havde selv den holdning, som rigtig mange mennesker har, at det var sådan lidt for følelsespornografisk. Du går meget tæt på mennesker og grænser på nogle følelser, hvor man tænker, jamen, rager det andre? Er det noget, vi skal lave fjernsyn ud af? Men når man sidder med det, så finder man ud af, at de mennesker, som kommer og henvender sig, de gør det, fordi det er sidste udvej. Det er deres sidste chance for at finde den bror, den far, den mor, den søster, eller hvad det nu kunne være, som de altid har drømt om at connecte med. Så på den måde er Sporløs nok det program, der har givet mest mening, fordi det har gjort en forskel for dem, der var med. Har det også været svært at opleve alle de her mennesker med nogle svære situationer? Jeg tudede jo som pisket til nogle af de der udsendelser, ikke? Det var jo også grænseoverskridende. Jeg havde jo sådan en hel kasse Kleenex omme bag ved mit sæde, ikke? Og jeg var jo lige så... Man bliver meget involveret, når man sidder med sådan nogle mennesker, som man ved savner. Og man sidder jo selv bare og venter på det der højdepunkt, at man får lov til at forene 2 mennesker. Det er meget, meget stort. Så hvis man som jeg godt kan have tendens til at tude over selv de værste danske film, så var det ligesom oplagt, og det ville Sporløs også blive. Hvad var det egentlig, du spurgte mig om? Det var det, jeg spurgte dig om. Ja, det var det, du spurgte mig om. Okay, godt så. Så har jeg lige lyst til at spørge dig, hvad er det værste interview, du nogensinde har lavet? Det værste? Der er 2, jeg kommer til at tænke på. Det ene, det var Tour de France på toppen af Isola 2000, hvor vi stod og ventede på den sidste af de danske ryttere, der skulle komme op over bjergkammen. Det var Brian Holm, og han cyklede på, jeg kan ikke huske, om det var Telekom eller om det var TVM.
Og vi ventede, det tissede ned, og vi stod i regntøj, og det blæste, og vi vidste godt, det var hårdt for rytterne. Og han kommer så endelig, man kan sige, han kommer slæbende op ad den der sidste bjergkam, og jeg står bare og skal gøre mit arbejde, og løber efter ham, og op med mikrofonen og siger, Brindholm, endelig er du over målstregen, hvordan var det? Og så kigger han på mig og siger, hvordan tror du, Kælling? Og det var måske ikke, jeg ved ikke, det er jo sådan et typisk sportsspørgsmål, men det husker jeg, fordi det har stået i flere bøger, og hvad der ikke stod, det var, at han dagen efter faktisk kom og gav mig en undskyldning, for han var meget brødebetynget over, at det var sådan, han reagerede. Men ellers tror jeg, det værste har været et program, jeg lavede, der hed Linen ud, hvor vi havde den danske fremskridtspolitiker Kirsten Jacobsen i studiet, og under researcherne havde vi fundet ud af, at hun led af fuglefobi. Hun var bange for fugle, ikke? Og vi havde så, jeg var jo ikke en del af hele researchen, så jeg vidste kun noget af det. Men hendes mand havde så åbenbart haft kontaktet redaktionen og sagt, vi må endelig ikke lave noget med fugle, men det vidste jeg ikke. Så hele redaktionen havde sat noget op, hvor hun skulle lære at komme af med sin fugleskræk. Sin fuglefobi, og det foregik så inde i studiet, hvor der stod en ondulat under et klæde. Og bare det, hun hørte fuglen pippe, man kunne simpelthen se, at hun fik koldsved. Altså hun blev så bange. Og på et tidspunkt, så kommer ham her, så manden ind, den her psykolog, eller hvad han nu var, fobisten, og trækker hende ud, og hun skal så, øvelsen består sig i, at hun skal nærme sig det her bur, først med klæde på. Så tager han klædet af, og man kan bare se skrækken stå malet i ansigtet på den her kvinde, stakkels kvinde. Og så siger han, nu skal du gå hen og røre buret. Og så løber hun som et lille barn, der løber fra en edderkop. Hen, rør ved det der fuglebur, løber tilbage, og så begynder hun græder fuldstændig vanvittigt. Og hun havde alle sine veninder med. Det var politikere, det var Mimi Jacobsen, det var alle mulige vigtige politikere fra dansk politik, og de var rasende. De var rasende på mig. Jeg fik simpelthen så meget skæld ud, og hun blev sygemeldt fra sin stilling, som hun sad som formand i Folketinget, og hun var sygemeldt i flere dage. Det er det værste, jeg nogensinde har gjort. Hvordan reagerede du der? Jeg var højgravid, og jeg måtte sygemelde selv bagefter, fordi jeg fik det så dårligt. Jeg havde det så dårligt over. Det var også fordi, man har jo et ansvar. Men det så godt nok sjovt ud. Ja, det kan jeg forestille mig. Det så helt vildt sjovt, men det var synd for hende.